I dag vil jeg gerne vise jer nogle af de her chiffon kjoler, som jo selvfølgelig er oplagt med baretæer til fester om sommeren, men også eller man er på rejse. Men i virkeligheden kan man bruge dem jo hele året rundt og til alting. Jeg har lavet nogle underkjoler til alle de her lange, lidt gennemsigtige modeller, som er lidt lange. Den her, den er sådan lidt beige rosa, som er yndig inde under de her. Jeg ved også, der er flere, der har købt den her kjole og bruger den som deres brudekjole. Men man kan altså style den anderledes, blandt andet ved at putte en sort underkjole, som jo også er i kollektionen, under denne her. Så bliver den en lille smule mere cool. Og hvis man så vælger igen at tage et læderbælte på, det her det kommer så desværre først til efteråret, hvis I ikke kan finde de der kernelæderbælter. Men igen, tag det ind og ud, så får man sådan et mere ungt look. Og den er også sej sammen med et læderjakke, så duer den godt. Også bare på arbejde, hvis man har lidt mere kreativt arbejde. Eller vil jeg så sige til fest om aftenen, hvor man gerne vil være lidt mere ro, så synes jeg faktisk, at den er yndig på den her måde. Den bliver en lille smule mere sej. Man kan jo ikke rende rundt med læderjakke hele tiden, det forstår jeg også godt. Men jeg synes faktisk godt, at den kan bære sig selv. Og du kan også godt vælge at tage nogle af de der skråtasker på. Og du kunne faktisk også, nu har jeg så de her ruskenstøvler, jeg har ikke rigtig fået skiftet. Men den er selvfølgelig flot med nogle stiletter, men den er også super flot med nogle lange læderstøvler. Eller nogle af de der lidt grovere støvler, som er ude nu, som sådan lidt snørre. Og blande kontraster mellem det der meget fine og det grove. Og igen, så den her, den vil være fin med en strik hen over en sort strikcardigan eller en V-sweater, vil man sagtens kunne bruge til den her. Så den ændrer ret meget look af, at jeg i virkeligheden styler den sort, i stedet for at style den blidt og blødt, som man jo normalt vil gøre med den rosa farve her. Jeg kunne også godt vælge så at sige, at bruge den lange habitjakke igen, udover. Så får den et andet look. Det er lidt meget med den her taske. Men vær ikke så bange for det der med at bruge lag på lag, når tingene er så tynde. Jeg har også brugt denne her kjole faktisk med en grå rullekravsvætter, som var stram, som jeg egentlig bare havde købt i Zara, inden under denne her. Og den så også fantastisk ud i looket. Men den findes, eller kommer til at også findes lige om lidt, i det her print. Det kan jeg prøve at vise her. Som hvor der er små guldtråde i, og hvor det print, jeg er på, er der sølvbomber i. Og der vil altid være sådan nogle små tråde, som I kan se er sølvtråde. Det giver bare noget karakter på, når man glimmer i det. Men der er de der sølvtråde i, det er ikke fejl i stoffet. Det er fordi, det er broderet, det er fæstningerne, som jeg har valgt, skal være yderlige. For netop, at den ikke er bare helt glat. Men det var de to print i det. Så nu vil jeg prøve at tage den korte version af den her kjole på.